Så jeg hæklede en ternet taske, lagde den på Instagram, og så en dag skrev en af vores tids største amerikanske influencers til mig. Hun hedder Emma Chamberlain, og hun skrev og spurgte, om hun måtte købe en af de her tasker. Og det måtte hun selvfølgelig rigtig gerne. Og der gik det bare amok. Jeg hedder Ruse, jeg er 24 år gammel, og jeg er hækledesigner og forfatter. Det her med den her ternet taske var sådan et startskud på min professionelle hæklekarriere. Dengang, da jeg lavede det, var jeg stadig hobbyhækler, men jeg begyndte at få mange følgere på Instagram, og folk forbandt ligesom mig med det her design. Det var det her sæt, jeg lavede til MSC Sted Høg. Men så var det faktisk først, da jeg udgav min bog sidste år, at jeg begyndte at kunne leve af det her. I skal lige se en rigtig... Det er faktisk til den nye bog, men jeg tænker, jeg godt kan vise det. Det er noget af det mindste, jeg nogensinde har hæklet det her. En bikini-overdel med blomster, der kun lige dækker. Den kan altså noget, synes jeg. Altså det, der var vigtigt for mig, da jeg ligesom skulle begynde at lave mine egne designs, det var, at hækling godt måtte være lidt sådan sexet. Den her nederdel, det er en af mine yndlings. Den dækker jo heller ikke super meget. Men det er fedt. Jeg synes, at hækling har været lidt kedeligt. Må man godt sige det? Den der, der er også bare røv for alle pengene. Så jeg begyndte ligesom at lave meget sådan gennemsigtige designs og meget kropsnære designs, sådan så det ikke kommer til at ligne sådan noget her. Som også er rigtig cute, men det er ikke lige mig. Har også fået lidt hug for det. Der er mange fra den ældre generation, som er lidt kede af, at de synes ikke, de kan gå med de her designs. Det vil jeg bare sige, det kan man sagtens. Jeg kan godt lide det der med at udfordre et så gammelt håndarbejde og se, hvad det kan i nutiden. Den har taget mig utrolig lang tid at lave. Omkring sådan 2 måneder, tror jeg, cirka. Det skal blive til en kjole. Jeg mangler bare lige at hækle en strop på, så er den der. Ej, den bliver sgu ret flot, faktisk. Må man godt sige det om sine egne ting. Det, jeg egentlig lever af nu, det er lidt, at jeg har selvfølgelig min webshop. Så lever jeg af den bog, jeg udgav sidste år. Den finske udgave, den tyske udgave, og lige om lidt udkommer den også på hollandsk og på engelsk. Og så holder jeg workshops, rigtig, rigtig mange workshops, for ligesom at udbrede det her håndarbejde til så mange, der vil være med. Lige nu er vi i Aarhus, og vi er på vej ind på Aros, fordi jeg skal holde en workshop, hvor jeg har fået lov til at fortolke en udstilling og ligesom lave den om til en workshop. Så det er det, vi skal nu. Hvor fint. Må man gå ind? Det, jeg sælger på min webshop, det er hækleopskrifter, altså simpelthen sådan et PDF-dokument, man får på sin mail, når man har købt det. Jeg vil også gerne se udstillingen. Det, jeg også synes er ret sådan, tilfredsstillende ved det her, jeg laver, det er, at jeg ligesom kan skabe et item. Og når jeg så har smidt det ud på for eksempel min webshop eller i min bog, så lever det lidt sit eget liv, og jeg skal ikke selv sidde og lave dem. Det kan alle andre gøre. Det er ret fedt. Jeg bliver så glad, når jeg ser folk i mine designs. Jeg kan også godt finde på, det ved jeg ikke, om man må, men jeg tager lige sådan et snigerbillede af det, så jeg lige har det og kan sådan kigge på det, når jeg ikke tror så meget på det, jeg laver. Så det er lidt sådan en reminder om, ej, okay, folk kan faktisk godt lide det. Ej, det er altså også lidt uhyggeligt. Jeg har egentlig aldrig rigtig tænkt, at man kunne leve af det her. Men da jeg så fik min første løn fra den første bog, jeg havde lavet, der fandt jeg ud af, at der er faktisk penge i hækling. Og det var ligesom sådan et ret stort vendepunkt for mig, og noget, der også gjorde, at jeg virkelig troede meget på, at om det her, det kan man faktisk godt skabe en karriere ud af. Så er det de der blæksprutte bryster. Det går rigtig godt på webshoppen. Det ved jeg ikke, om man må sige, at det går godt, men det går faktisk helt sindssygt godt. Jeg tror virkelig lige, at jeg har ramt ned i en helt rigtig tid. Ja, det er jo det her, som jeg har fået til opgave at fortolke om til en workshop. En livmor, der rækker fuck, det er altså også fedt. Det skulle jeg have hæklet. Hvor er det fedt, altså. Ej, jeg er virkelig glad for, at jeg valgte den her udstilling. Det er godt nok flot. Jeg synes jo, det er helt vildt, at jeg er gået fra bare at sidde og lave noget håndarbejde, dyrke min hobby, og så til nu for eksempel at blive inviteret til Aros og holde workshop og have skulle fortolke et kunstværk. Velkommen til, og tak fordi I ville komme, og tak fordi jeg må komme også. Det er ret stort for mig det her. Det er virkelig sådan en workshop, jeg har drømt om. Her er min version af en hæklet livmor. Det, jeg jo synes er helt utroligt fedt ved hækling, og som jeg tror, mange i min generation synes er fedt. Når man hækler, føler man aldrig rigtigt, man spilder tiden. Fordi man ender altid med et sindssygt fedt produkt. Og så tager du din tommelfinger og langemand og holder ligesom fast på knuden helt oppe ved nålen. Det, der også er, som er bevist ved hækling, det er, at man producerer utrolig meget serotonin, som er det her lykkestof. Så det er ikke så mystisk, at man får det helt vildt lækkert af at hækle. Går det godt her hos jer? Ja, tak. Fedt.
Altså, der er sindssygt mange, som synes, det ville være en rigtig god idé, hvis jeg ligesom fik sat nogle af mine hæklede ting i produktion, fordi der er et marked for det. Men hele min verden ville lidt miste værdi, hvis jeg begyndte at gå over i sådan noget, fordi jeg går meget op i, at man selv producerer tingene, og at man egentlig ikke bare kan købe de her ting ude i butikkerne. For jeg vil gerne opfordre alle til at prøve at gå i gang med noget håndarbejde, fordi det er godt for vores mentale helbred, og det også bidrager også til mere sådan bæredygtig modebranche. Mega sejt. Det bliver en fed effekt, det får. Så derfor tror jeg egentlig aldrig rigtigt, at jeg kunne finde på at få produceret mine ting. Jeg vil hellere have, at alle andre sætter sig ned og prøver at lave dem ud fra mine opskrifter. Så det er lidt min mission at få alle i verden til at hækle med de her workshops. Så det er bare det. Det kunne ikke være mere simpelt. Ja.